hjælpe. Mange flygter fra Somalia og søger i stedet til nabolandet Kenya. Her søger børn og deres forældre hjælp i flygtningelejre. I will say these are the lucky ones because there are many who we have not maybe picked from the community, and a few maybe have even died before they arrived here. Bearing in mind the new arrivals, especially who are coming from Somalia. Og der er altså fortsat hårdt brug for international hjælp til ofrene for tørken. Det mener præsidenten i Schweiz, der netop har været i flygtningelejren Dadaab i Kenya, Syrien.